januar her, så bliver vi nødt til at fravælge alle de her kulhydrater. Og det vil sige, det hvide brød, rugbrød og franskbrød og alt det skal væk. Kartoflerne skal væk. Stivelsen skal væk. Vi skal kun have proteiner og spæde grøntsager. Så det er rent paleo, det er rent vikingeføde det her. Vi er back to nature. Og hvorfor så ikke et skønt stykke sådan en kalve entrecôte her, hvor det er ganske, ganske lidt fedtkant på, bare for at det ikke skal blive for tørt, når vi steger det om et øjeblik. Noget selleri, noget løg, noget gulerod og noget mere løg. Og så en lille smule porre, så masser af persille. Og så i stedet for at lave sådan en sovs, så bare en kalvebouillon med en smule olivenolie i. Så får vi sovsen, og vi får kødet, og vi får grøntsagerne. God varm pande. Klassiske olie. Koteletten her. På panden. Hold en god temperatur på den. Og mens så simpelthen bare lige står for at skåre sin grøntsager ud her. Skalotteløg. Jeg elsker skalotteløg. Det er sådan noget med masser af smag, og der er også noget struktur, når man tykker i det og sådan noget, som jeg godt kan lide. Så er løget lige skåret til her. Sellerien også. Sådan en godt knoldselleri, som også er rigtig fin på den tid over her, med masser af smag i. Lige få dem halveret her. Og så har jeg her lidt, bare lidt gulerødder, der bare, violette gulerødder, der bare er revet med kartoffelskralderen. Så er der også sådan en god størrelse af på dem, uden det bliver for småt. Og man kan se allerede her nu, når man steger sådan et stykke kød, er det vigtigt med den der varme der, at man virkelig kommer ind under det. Man kan allerede fornemme, at den er stegeskorpe. Man kan se, at det bliver der transparent og skifter kulør der. Så vender jeg den om. Og så steger vi her på modsatte side. Sådan et stykke kød der skal have 8-9 minutter på panden. Afhængig af tykkelse og størrelse, men cirka den størrelse, vi har her, så er det 8-9 minutter, vi steger på panden her. Sådan en lille smule porre. Jeg elsker de her små unge porre, som man kalder dem. Det er dem, der får lov til ikke at gro så langt op, men som man sådan mere eller mindre snart begynder at lave hele året. Men det giver en flot farve, og det giver noget struktur til, når man laver sådan en ret her. Som man kan allerede se visuelt, har vi jo rigtig flotte nogle flotte farver. Så måske en lille smule persille. Persille er altid godt at bruge en krydderurt, der lige sådan fremmer sådan en ret her, så det ikke bare bliver sådan noget sådan helt monotont. Man kan også lade lidt hvidløg, kunne man også godt tilsætte også. Man må godt stege lidt på kanten. Når man nu har valgt der en lille fedtkant på, så kan man også godt stege lidt på den kant, så man lige får stegt det sprødt også. Jeg tror, det er mange, det er oftest for danskerne, som er bliver sådan lidt smule fedt forskrækket. Det er måske også mange gange, de får den der oplevelse af, at fedtet ikke bliver stegt sprødt med. Altså simpelthen kulfedtet bliver stegt. Hvis kulfedtet bliver stegt på den rigtig gode måde, og man får det sødt, så tror jeg også, det glider nemmere ned, end når man bare, hvis det bliver sådan noget gummi noget. Nu er den brun rigtig godt af, og tilsat salt og peber, og krydderierne, det brænder jo godt i panden her. Men allerede her, på en 4-5 minutter stegetid, så vil jeg allerede tage den op på en tallerken og lade den ligge og trække. Og så simpelthen stegefedtet, vi har tilbage. Alle grøntsagerne jævnt lige store. Så får vi smagen fra kødet med i her. Og så vil jeg simpelthen bare tilsætte min kalvebouillon her. Og det kan man se, det er hurtigt steget ind, og det får fin farve. Og det er bare ren bouillon, du har i dag. Det er ren bouillon. Og det kan man købe færdigt, og man kan også have kogt noget ind selv. Og det må gerne sådan reducere lidt ind. Men vi har skønne grøntsager her indkogt i en sauce, hvor vi får smagen fra panden. Vi får alting sådan med i en oplevelse her. Så sætter vi det på sillen. Det er sådan en rigtig januarret, det her. Ingen kartofler, ingen brød, ingen ris, ingen pasta. Kun skønne grøntsager. Godt kød, og så en sauce, der smager lidt. For mig er mad også noget med livskvalitet. Og livskvalitet er også med noget, der smager godt. Der emmer af dufte og konsistenser og alting. Så kan man lige lægge kød tilbage i saucen her, så man lige får det sidste trækketid med der. En meget, meget smuk januarret her med gulerødderne, løgene og sellerien, kød, persillen og kalvebouillonen. Husk lige at smage på dem. Lækker. Man fornemmer selleri med gulerødderne, persillen. Meget markant igennem der. Selvom det er januar, og vi skal passe på salt, det skal huske at krydre kødet.
Meget vigtigt med overfladeskoring af kødet. Man kan godt lade det hvile lidt ekstra, hvis man vil, men ellers er det meget passende her, fordi man kan sådan ligesom hælde grøntsagerne henover, så det sådan bliver en helhed i retten i sig selv. Og vi skærer det bare lige her nogle lækre, tynde skiver her. Der er vores kalvekotelet her. Kalve entrecote. Og jeg synes også det der med, at man lige får lidt sovs med, men uden at det er sovs på den måde, hvor det er tykt og for meget, så kan man lige til sidst lige fortælle, at det er faktisk persille, vi har brugt, så det er lidt frisk persille, det gør sig altid godt. Dufter dejligt, og det dufter, for mig dufter det i januar det her, kan man sige, på nogle mange måder. Jeg synes, du skal smage. Ja, det vil jeg godt. Og ske, er det simpelthen til... Det er simpelthen til den der sovs. Jeg er simpelthen til at smage den der sovs først der. Det kan jeg godt sige. Altså, man ved jo godt, hvordan kalve kan smage. Hvis jeg laver sådan en her. Intens, ikke? Intens grøntsagssmag og virkelig... Det er bare bouillon og lidt olivenolie. Lidt bouillon og olivenolie, bare kogt ind på panden der. Det er utroligt. Hvor du har stegt kødet først, ikke? Så, stå så værd det.